21 år, drengeseng, brænder benzin af på H.C. Andersens Boulevard. En pige spørger mig lidt, kan det kunne mig? Stop! Hvad fanden sker der? Altså, hvis der er nogen, der stopper det her, så er det mig. Det er mig, der er instruktør, okay? Jeg føler mig som en småkage, altså ikke... Prøv lige at høre, de ligner idioter, mand. Der er lys i min hat. Hvad sker der? Ja, præcis. Prøv at høre, Nick, eller Jay, eller Nick. Okay, altså, det er jo det, de gamle vil have. Ikke? De gamle? Hvad fanden snakker du om? Det er de gamle vil have. Altså, prøv at høre, der er 68% af den danske befolkning, der kender Nick og Jay, eller Jay og Nick. Og det er mit job at få kendskabsgraden op på 100%. Prøv lige at høre, der er æbleskiver i min hat, mand. Præcis! Æbleskiver, det er det, de gamle vil have. Ikke? Bang! Der var de op på 72%. Nej! Nu tabte jeg mine småkager. Det tror jeg måske, du gjorde allerede ved det første album. Hey, prøv lige at høre, mand. Det er overhovedet ikke bling. Det er overhovedet ikke Nick og Jay. Prøv lige at høre, ved du egentlig, hvad du laver? Hvem du egentlig er? Ja, det ved jeg sgu meget godt, altså. Jeg hedder Thomas Willum, og jeg laver live fra